Tak. En fornøjelse. Næste sang hedder Razor Shades.
Tak skal I have. Hvad så, Skanderborg? Det har bare altid gerne vil sige. Optur. Skal jeg gøre det igen? Hvad så, Skanderborg? Næste sang, vi spiller, hedder Candle Flame. Den er fra vores nye EP, der kommer her til efteråret. I took on this broken mission to stand up against the tak. Jeg kan sige, i anledning af, at vi er ude i Bøgeskoven, vil vi gerne spille en sang, som vi har skrevet, der foregår i junglen. Det er sådan lidt ala, kan man sige. Den hedder Jungle Secrets. Totalt det samme.
Den næste sang, vi spiller, det er en gammel kending. Nogen kender den måske, den hedder Setting Sun. Breaking down the world I know. In
Tak. Wow, nu har det varmt. Det næste nummer er også fra vores nye EP, der kommer her til efteråret. Take it away. Fansomology. We'll be right back.
Tak skal I have. Vi er desværre nået til aftenens sidste nummer. Vi beklager dig bare lidt forsinkelse. Jo. Men vi er udkommet med en EP her til efteråret, så der hører vi mere. Alt begyndelse har en slutning. Every beginning has an end. Og så er vi klar til 50 Cent. Tusind tak, og fortsat god festival. Det hedder Mountains and Parachutes.